Hej og velkommen til Fremtiden her hos Sundays, hvor vi kigger nærmere på ungdomsfodbolden, det vil sige uge 17 og uge 19. Især uge 19 glæder vi os rigtig, rigtig meget til at tale om, og så er vi også ude i noget rygteplan og en ny spiller, som simpelthen er kommet til klubben. Mathias Au, han er manden, som virkelig har fingeren på pulsen på alt, hvad der hedder ungdomsfodbold her i klubben. Jeg er bare med som det tynde øl. Velkommen til. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Og sædvanen tro, så det første, vi taler om, det er uge 17, som siden vi lavede Fremtiden sidste gang, har spillet to kampe, hvor vi virkelig er ude og snitte begge ender af hvad der kan foregå i fodboldens univers. Vi har mødt Horsens, ja, og vinder 6-2. Vinder 6-2 hjemme mod Horsens. Og så får vi en ordentlig snitte af OB og taber 6-0. Ja, det er ikke sidste kamp i den her i år, ja. Og inden de går på vinterpause, så det er ikke den fedeste måde at slutte af på. Men ja, 6-2 sejr, 6-0 nederlag. Det er vildt, hvordan det er måske meget sigende for ja, på det skulle nemlig til at sige, fordi det har været en virkelig svingende sæson. Ja, meget sigende for deres efterår. Det har været begge ender, og der har ikke rigtig været noget midt imellem. Nej, det har der godt nok ikke, så vi får se, om Vingård kan få stabiliseret det, når vi skal til at kigge på det igen til foråret. I denne omværing, der vil vi hellere bruge en del energi på U19-holdet, som jo stadigvæk ikke er færdig og i den grad lever i Youth League. Men vi har spillet to kampe siden sidst, den ene mod Horsens. Hvordan gik det? 1-0 sejr. Ossi, Neo, Jønsson. God gamle Ossi. På måltavlen igen. Ham kan vi godt lide her. Ham kan vi rigtig godt lide, og det er ikke kun på grund af navnet. Fremragende spiller, ung talent. Ja, ja. Og og Bayern-kampen, som vi taber 2-1. Meget irriterende nederlag. Vi kommer foran 1-0, hvor man tænker, wow mand. Men alligevel, så får de kørt den 2-1 sejr hjem. Fuldt fortjent. Fuldt fortjent. Der er ikke en fingersæt. Der var ikke noget at komme hjem. Skulle der være mindre, så skulle det klart være Bayern. Enig. Vores meget omsværmede U19-træner, Adrian Jørgensen, fik vi selvfølgelig en snak med lige efter kampen, hvor vi hører om opgøret mod Bayern, men også lidt om rygterne fra Rosenborg. Alfred, I kan se jeres første nederlag i Youth League. I foran i 70 minutter af kampen, tror jeg. Eller altså, I scorer ikke i 0, men ja, du ved, hvad jeg mener. Mm. Jamen, det er jo pisseirriterende at stå her nu. Altså, jeg synes, vi har spillet en på mange måder langt hen ad vejen en rigtig, rigtig god kamp. Presspillet har været godt, og vores offensiv har været rigtig god. Vores opbygningsspillet har været rigtig godt. Det er klart, altså jeg føler lidt, jeg gentager mig efter Horsens nu, at første halvleg, vi er ikke dygtige nok i fase 3. Vi får ikke skabt nok ud af det, som... Eller, jeg vil sige sådan, jeg synes faktisk, vi får skabt en del, men jeg tror stadigvæk, vi kan skabe endnu mere, hvis vi er nu dygtigere i fase 3. Og så må vi lære af, at de sidste 20 minutter der, sidste 30 minutter, Der skal vi være lidt klogere i nogle momenter af kampen. Men jeg synes faktisk også, at vi godt tillader os at være lidt skuffet over, at vi ikke bringer mere energi ind i det sidste halve time. At vi ikke pusher hinanden mere derinde, når tingene begynder at gå lidt imod. Og på den måde tager styring på kampen. Hvad er det, der gør, at de pludselig får to mål på 5 minutter? Jamen det er jo det, jeg har nævnt nu, at vi ligesom ikke... Jeg synes, vi er ikke kloge nok i fase 3. Vi får nogle omstillinger imod os, som vi ikke burde have på nogle for simple boldtab. I situationer, hvor vi egentlig er i god kontrol og burde kunne komme videre forholdsvis simpelt. Og så ud over det, så bliver vi også bare nødt til at... Altså, hvis vi sætter os selv i den situation, så skal vi forsvare bedre, end hvad vi gør i de situationer, hvor vi lukker mål ind. Det er der ingen tvivl om. På den positive side, skulle Armin Xhaka igen? Ja, det er fantastisk altså, at have angriber, der scorer mål. Og Amin er inde i en super flot udvikling, og det er fedt, at han fortsætter. Alfred, jeg har haft et godt gruppespil her, og vi slår fodbold i her ting. Hvad tænker du om den præstation, spillerne har, efter de kommer bagud, og det er, når de møder nedtur? Er du tilfreds med den måde, de... Det er der, hvor vi må sige, at okay, der har vi stadigvæk noget at lære. Og samtidig, så jeg kan også modsige mig selv ved at sige, at vi har prøvet det før at komme bagud, og så har vi kommet tilbage. Så nu skal vi heller ikke gøre det til et større problem, end hvad det er.
Fordi at vi har vist tidligere, at det kan vi godt finde ud af. Så jeg tror, det jeg er mere kritisk på, det er det der med, at når vi lukker det første mål ind i dag, bring nu den energi frem, som vi alle sammen ved, at vi har. Nu snakkede vi om Amin, der scorede, altså 100 leverer assisten og starter ind. Hvad er det for nogle skridt, han har taget i den her sæson for jer? Tristan. Nej, 100. Jamen, 100 har bare kommet bravende fra U17, og i starten var vi måske ikke så sikre på, at han ville starte ind så meget, som han har endt med at gøre. Men det er jo bare noget, som han har overbevist sine holdkammerater, og han har overbevist sin stab om, at han skal spille, fordi han er bare har niveauet. Nu er der en kamp tilbage i stad nummer 1, og I kan tage den gruppesejr stadig. Hvad bliver det for en sidste kamp i København? Jamen, det bliver en kamp, som alle de andre, jeg har set i Youth League, hvor vi skal ud og vise, at vi vil være de bedste. Og at vi vil gerne vinde puljen, og at vi føler, at vi kan dominere, uanset hvem det er, vi møder, som vi gør i 70 minutter i dag. Så det er det, I kan forvente. Det samme udtryk igen og igen og igen. For nylig opstod der rygter om dig selv og Rosenborg-jobbet. Hvad har du hørt fra Rosenborg? Jeg har ikke hørt fra Rosenborg. Er det noget, altså er det et job, der virker tiltalende? Jamen, det har jeg ikke kommentar til. Altså, der er så meget rygter i fodbold, og jeg har fokus på det der er nu her. Er det, du har været ungdomstræner eller træner for ungdomshold meget din karriere. Føler du dig klar til seniorjob eller hvad man skal sige? Jeg synes, det er et uinteressant spørgsmål at svare på. Altså, det, lige nu så har jeg et super fedt job, som jeg er super glad for. Og det som er mit fokus personligt, det er at sørge for, at jeg hele tiden føler mig udfordret, og at jeg bliver bedre. Og synes, at det er det fedeste at stå op om morgenen, og det gør jeg lige pt. Så det er mit fokus. Hvad betyder det for dig sådan rent personligt at blive sat i forbindelse med så et job som Rosenborg? Det er jo lidt noget andet end en ungdomstræner i København. Jamen det, altså jeg har svaret tidligere på det spørgsmål, at altså det er selvfølgelig positivt, at der er andre uden for FC København, der synes, at jeg og alle de andre herinde gør det godt. Men igen, så er fokuset jo konstant på det, der ligger lige foran os. Tak skal du have. Nu vi er ved rygterne, så Tristan Panduro, det er en 15-årig spiller i jeres ungdomsafdeling. Jeg tænker, som ungdoms- eller U19-træner, så kender du ham måske. Kan du sætte nogle ord på ham som spiller? Der er meget snak om ham lige i de her dage. Jamen, det er jo en af vores rigtig, rigtig dygtige U16-spillere, ligesom mange andre landsholdsspillere, vi har i den årgang. Så altså, Tristan er dygtig, ligesom mange af hans holdkammerater. Og det her, det var Alfred Johansson lige umiddelbart efter Bayern-kamp, og det er så en uges tid siden, hvor han jo så meget afklaret siger, at han vil altså helst ikke tale for meget om det, men rygterne løb allerede på det tidspunkt, de er ikke blevet mindre siden. Han rygtede stadigvæk kraftigt på vej til Rosenborg. Ja, meget kraftigt. Det virker til, at der er noget, der er ved at ske bag kulissen, og det er da heller ikke utænkeligt, at han færdiggør Youth League, i hvert fald gruppespillet, og så at han kan få et vintertransfervindue sammen med Rosenborg. Og det ville være fuldstændig vanvittigt, hvis vi kan sende en af vores ungdomstrænere til en cheftræner i Rosenborg. Det er next level. Det er altså voldsomt, det er ikke helt den magtbalance, der var for en 10 års tid siden. Nej, men sådan er det. Meget, meget, meget interessant, og det er selvfølgelig optrædenerne i Youth League, som skal være brohoved til det. Vær med ud og få lidt hår på brystet og komme tilbage om nogle år. Men lad os lige gøre U19 færdig, fordi der er lige inden Galatasaray-kampen for dem, så er der lige en opgave fredag kl. 14 mod AGF i Valby Idrætspark, hvor man kan opleve dem. Ja, der er sidste kamp i hvert fald i ligaforstand i år, og inden de går på pause, så det er ja, lidt ærgerligt, det måske ud i Valby, men hvis man alligevel har tiden, og ja, man absolut er i nærheden, så er det da bare at tage afsted. Det er skønt at se de her knægte spille fodbold, og der er næsten statsgaranti, at der er nogle af dem, dem kommer vi altså til at se 100. herinde i parken spille for seniorerne. Hvad siger man? A-holdet? Jamen, det er altså seniorholdet. Seniorholdet, jeg ved ikke. I guess, jamen A-holdet. Kæft, hvor lyder vi mærkeligt nu. Ja, førsteholdet. Nå, altså fredag kl. 14, der er der altså mod AGF ude i Valby Idræts Park, og tirsdag kl. 16, der er der den sidste Youth League opgør. Det er selvfølgelig mod Galatasaray, ja. Og det er også ude i Valby Idræts Park. Og der skal vi altså vinde, for at være helt stensikker for at gå videre på den første plads. Vi kan, vi er dog garanteret at gå videre på en anden plads.
Og bare ganske kort, forklar lige forskellen på at gå videre på en første og en anden plads. Jamen, førstepladsen er, at du springer en runde over, kontra hvis du ender på anden pladsen, fordi der er samtidig, der er jo to turneringer i Youth League. Ja. Der er, når man er gået videre, når ens, hvad skal man sige, seniorhold, A-hold, you name it, har vundet deres turnering, og du er i pulje der, og så er hvis du har vundet din egen hjemlige liga, og det gjorde FC Midtjylland jo, og de er jo så i den her anden, hvad skal man sige, vej. Så hvis du bliver toer, så skal du så møde dem fra den samme vej, som Midtjylland er i, og hvis du bliver etter, så springer du det step over. Ja. Og det vil man jo naturligvis meget gerne prøve at gå. Selvfølgelig. Så det er altså det, der primært står på spil på tirsdag. Og jeg tør ved på, at der kommer masser af folk ud på Valby Idrætspark, fordi det er bare interessant at se dem her. Og det er jo fremtiden, vi taler om her i programmet. En af dem, som definitivt er en del af fremtiden, det er Liam West, som er kommet til klubben. Hvad kan du fortælle om ham? Jamen, det er en ung norsk spiller, der er 15 år, fylder 16 her senere på måneden, om en uge eller to, som kommer til i det nye år. Ja. Starten af det nye år, en ung spiller, som spiller ud på kanten, har en god venstrefod. Ja. Skulle også være rimelig god i mellemrummet. Ja. Men, kommer fra Frederiksstad. Lige præcis. Og det er jo en spiller, som du kender, fordi hvis du følger med her i fremtiden, så ved du altså, at Mathias Au, han for 2 måneder siden, ja, meldte ham op. Der nævnte vi ham i hvert fald her, at det var en spiller, FC holdt øje med, som vi var rimelig sikre på, at vi skulle signe. Det er så blevet tilfældet nu, så det er fremragende igen, at vi henter fra Norden. Ja, det giver os det der indblik af, at vi går altså ud, og så går vi stenhårdt efter at tage dem, som vi mener er de største talenter i Skandinavien. Og her, der var Liam West, han var altså en af dem, der noget med hans far spillede MLS. Ja, hans far har fået over 100 kampe. Han er jo halv amerikaner, hvilket man måske også kan fornemme med navnet. Ja. Så far, jeg kan ikke huske, hvad navnet var, men over 100 kampe i USA, og et par landskampe også, så det er, der er lidt at gå på. En hurtig boldsikret venstrekantspiller på 15 år, snart 16, til FC København. Selvfølgelig en spiller, vi kommer til at dække meget mere af her i fremtiden. Den sidste, vi lige skal vende i dag, før vi siger tak for en masse programmer, vi har optaget i dag, det er U17-spilleren Tristan Panduro. Ja. Og her har vi altså et meget, meget, meget stort talent. Det må man sige. Det må man sige. Og der er stort set ikke en eneste europæisk topklub, som ikke på rygteplan går efter at få Tristan Panduro i truppen. Hvad er han egentlig for en spiller? Ja, et godt spørgsmål. Det er en central midtbanespiller, som har en rigtig god fysik og en god teknik. Har også før spillet, skal man sige, måske lidt mere som 10'er, i hvert fald da han var i OB. Ja. Men han er så kommet til København, og faktisk på grund af hans far har fået job i København. Sjov detalje. Mm-hmm. Men han er en rigtig god fysik og fylder en del. Ja. Meget god teknisk, læser spillet godt, klog spiller. Og han er jo på så lang kontrakt, som man kan være, når man har det her trin i FC København, ikke? Uha, den må jeg lige melde pas, lige kontraktligt og så videre. Den undersøger vi lige til næste gang, hvor meget vi har. Men en spiller, som vi i hvert fald i den grad gerne vil holde på, fordi det er altså, der er bare et eller andet over, når du hører sådan noget Manchester City, Real Madrid, Red Bull og hvad de ellers sidder, de der store klubber. Alle var der. Alle bare har været der for at tjekke ham ud. Det kan et eller andet, ikke? Ja jo, bestemt. Altså, jeg sad i Spanien, så lige pludselig så scroller jeg ned, og så ser jeg, Tristan. Og så sagde Tristan Panduro, hvorfor står og spansk medie, der skriver, at Real Madrid kommer og kigger efter ham, det stikker helt af. Det han har forlænget, ikke? Jamen, det er den, Og det siger jeg jo ikke, fordi jeg synes, det er, men det er sådan en ting, David og jeg, vi har sammen. Det er over 25 år gammel. Men altså, selvfølgelig, det skal jeg holde lige øje med til næste gang, til kontraktmæssige forhold omkring Tristan Panduro, men i hvert fald, så kan vi bare konstatere, at det er et kæmpestort centralt midtbanetalent, vi har løbende der. Tag ud fredag kl. 14.00, der er U19-kamp mod AGF, og så endnu vigtigere mod Galatasaray på tirsdag kl. 16. Du var ved noget af denne omvej. Tak, Arv, fordi du har tid. Tak dig. Vi ses. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet.